Hej, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og dagens video bliver et måned, et mærke. Men i dag, der skal vi simpelthen kigge på det mærke, som I har foreslået i min sidste video. Og har du et mærke, du godt kunne tænke dig at se, må du meget gerne lige smide ned under, så kan jeg tage det i betragtning. Men i dag, der skal vi simpelthen kigge på Essence. Ja, jeg har simpelthen været i Bilka. Jeg har købt alt, jeg kunne finde. Der er lige et par få ting, som de stadigvæk har i Bilka, som jeg selv har, så tænker jeg, der er ingen grund til at købe det. Det er blandt andet den her concealer. Så brynprodukter har det desværre ikke. Det er udsolgt hele tiden, og så jeg ved ikke hvorfor. Men en gang der fik jeg snakken op, så den er lige her. Men derudover, så er alt andet rent faktisk nyt. Og bortset fra en puder og en bronzer. Ved du hvad, vi kommer til det. Jeg skal nok fortælle, hvad for ting der er nye, og hvad for nogle der ikke er. Hvis du ikke er bekendt med den her serie her, så er det en serie, hvor jeg tester et nyt mærke hver måned. Så i denne måned, i februar, skorstreg marts, der er det Essence. Og det er simpelthen for at se, er produkterne gode, er det godt farvematch, performer de godt. Og så tester jeg simpelthen over en hel måned, eller tre uger i det her tilfælde, for at se, om det stadig vil være med at være godt eller skidt. Fordi man kan sige, når man prøver tingene en gang, kan man tænke, det er fantastisk, og så kan det ændres over tid. Så derfor laver jeg simpelthen et video her, og jeg tager rigtig, rigtig godt imod det, så det vil jeg simpelthen fortsætte med at gøre, indtil I siger, okay, nu har vi fået nok. Lad være med det. Men skal vi ikke bare hoppe ind i det? Jeg har en masse forskellige ting. Jeg er så spændt på det her. Jeg tror, jeg zoomer en lille smule ind, fordi at I er meget langt væk. Den første ting, vi har, det er primer, og det er Essence Hydration Perfect Primer. Den ser sådan her ud, har SPF 20 i sig. Super fedt. Så står der her på siden, at man lige skal shake before use. Så det skynder jeg mig lige hurtigt at gøre, for at være sikker på, at produktet er blandet. Og så ser vi lige. Okay, det er sådan en dropper. Okay. Jeg er lidt spændt på, om den her den er gået i stykker. Det ser sådan ud. Det starter ikke godt det her, må jeg nok indrømme. Det er sjovt, den kan godt suge, men når jeg putter den ned i, så suger den ingenting. Jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, den her den suger ingenting, så man kan konstatere, at den der åndssvage pipette, den er altså ødelagt, så jeg gør altså bare sådan her i stedet for. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal bruge, så jeg tager bare lige sådan her. Så tager vi på fingrene her, og jeg har renset min hud og puttet dagcreme på inden den her video, sådan så jeg har en base at arbejde på. Altså, den dufter ekstremt godt. Det gør den. Ja, jeg synes, den dufter godt. Men jeg synes sikkert, at den sådan giver noget. Giver den overhovedet noget? Det føler jeg faktisk ikke, den gør. Den er bare sådan standard. Den virker sådan lidt sådan, ikke sådan pudret, men sådan lidt sådan klistret. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det ved jeg ikke helt godt. Det næste, vi tager, det er en foundation. Og det er deres Insta Perfect Liquid Foundation Strong Matte Effect i farven nummer 10. Det her, det er cool porcelæn, og den ryster jeg også lige, så jeg lige er sikker på, at det hele er, som det skal være. Jeg ved ikke, hvordan den her kommer til at være på mig, fordi jeg har... der er nogen, der har været i den her. Det er ulempen med det her Essence. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg har kun lige åbnet den. Det her er virkelig ulempen ved at have noget makeup der står uden at det er forseglet. Så ved du ikke, om folk har været i det allerede. Nå, jeg finder lige hurtigt noget at tørre af med. Men det her, det er cool porcelæn, som jeg sagde. Og farven, den ser faktisk ikke helt dum ud. Det her, det lover rigtig, rigtig godt. Jeg er dog spændt på, om jeg kan have det sådan i forhold til, at den er mat, fordi at jeg har tør hud lige nu. Men vi får se. Jeg blender lige hurtigt den her ind, og så vender jeg straks tilbage. Godt, så har jeg lagt det første lag. Jeg er super imponeret over, hvor godt den egentlig dækker. Og som I kan se, så er den faktisk en smule for lys. Lige sådan en tand. Den er lige a tiny bit too light, som man nu siger. Så det er rent faktisk meget overrasket over, fordi normalt, når man køber sådan nogle drugstore foundation, så siger de light eller ivy, og så er de bare overhovedet ikke lyse nok. Altså, så er det nærmest som om, at man er nødt til at blande noget hvid i for at få den lys nok. Men den her, den er rent faktisk stort set min farve. Igen, den er lige en tand for lys, men jeg synes godt, den kan gå. Så er du meget, meget lys, og du ikke rigtig kan finde en drugstore eller en billig mærkes foundation, som er lys nok, så er det helt klart den her. I forhold til finish og sådan noget, så synes jeg faktisk, den ligger super flot på huden. Nu har jeg lige sådan et spejl her, så jeg lige kan se lidt tæt på. Åh, jeg lige glemmer at blende her næsen. Er det smukt. Jeg synes rent faktisk, den ligger super flot på huden. Den ligger ikke sådan tung eller noget, og den ser heller ikke sådan tør ud. Det er det øjeblik, jeg får det rent faktisk op for mig. Jeg hverken har filmet min concealer, min puder eller min bronzer. Great!
Nå, men vi kan lige hurtigt tage det fra en anden af, sådan så I ikke er gået glip af helt vildt meget. Jeg har brugt den her concealer. Det er Camouflage Matte Concealer i farven 20 Light Ivy. Og det, som jeg sagde om den her, mit kamera valgte ikke at filme, eller jeg ikke valgte at trykke på den her knap her, det er, at den er en smule for mørk. Jeg kan lige prøve at vise jer det på hånden. Der kan jeg så tydeligt se, at den er en smule for mørk. Ja. Så den her, den bruger jeg gerne om sommeren. Den er super lækker. Altså, den er ikke sådan alt for tør eller noget. Den sætter sig super fint under øjnene. Til puder, der har jeg brugt den her Brightening Up. Og det er deres banana powder i nummer 10 Baba Banana. Og den her ser rigtig lys ud i den her pakning her. Men den oxiderer faktisk. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men her under øjnene, der ser sådan lidt gul ud. Det kan I højst sandsynligt godt. Jeg har kun sat mit øjenområde med den, fordi at jeg vil ikke se det hele ansigtet. Men den der, den er lige en anelse for mørk til mig nu her i vinterperioden. Jeg prøver så, at jeg ikke kan teste den mere i sommerperioden, men jeg er ikke stor fan af den. Godt, til resten af mit ansigt, der har jeg de her tre ting. De her to, de er helt nye, og så har vi den her. Jeg bare begynder at påføre min bronzer. Det her, det er en limited edition bronzer, der hedder Lights of Orange. Det er en gammel bronzer, man har kunne få. Den kan du få mere, så jeg vil ikke snakke for meget om den. Godt, så har vi lige indhentet det, der skulle indhentes. Godt, de næste to ting er de her to, og de er helt nye. Den første, jeg har, det er The Blush, og det er i farven 60 Beaming. Jeg ved ikke, det kan være, den er for lys. Jeg glæder mig ekstremt meget til at påføre den her. Jeg tror, jeg tager en større blush-børste, og virkelig bare får puttet noget farve på. For vi ser, hvor meget pigment der er i den. Jo, altså der er der noget, men det er lidt som om, der er sådan en filmlag, der lige skal af sådan der. Godt. Vi får se, hvordan farven den ser ud. Mm-hmm. Okay, der kommer der lidt. Oh. Den ser faktisk... Jo, sådan der. Nu kom den. Hold op. Okay, jeg tror lige, jeg tager den her. Det er bare den børste, jeg har brugt til min puder under øjnene. Og så får jeg lige blendet ud. Jeg har forresten ikke sat resten af mit ansigt. Kun under mine øjne, for at se, hvordan produkterne blender oven på foundation. Sådan der. Den er faktisk super flot. Man skal dog lige være lidt mere forsigtig, så næste gang tror jeg ikke, jeg bruger den her. Så vil jeg bruge en anden børste måske. Godt, så har vi den her highlighter, og det er nummer 10. Heroic. Ej, jeg ved det ikke. Men det er den her. Nu skal vi se, om vi kan finde en god børste herover. Det her er en af de børste, jeg bruger allermest i min highlighter, så nu får vi se, hvordan den sidder. Om den er flot og det hele. Okay. Den her. Det er en meget intens highlighter. Det er en, jeg troede var lidt mere blid. Når man sådan ser forpakningen af, så tænker man, ej, den er ikke så icy. Det er den. Åh, gud. Okay. Jeg prøver lige, så jeg ikke lige kan tone den lidt ned med den her. Uh, det var nok voldsomt. Altså, den er super flot. Virkelig flot. Der er meget pigment i den. Så det er en highlighter, man virkelig kan bygge op og gøre rigtig intens. Det er jeg stor fan af. Putter vi lidt på næsen, hov. Det var lidt for meget. Så tager man bare lige sådan en puderbørste her. Kan man også lige blende lidt ud. Okay, det kunne jeg så ikke. Ja, sådan der. Godt. Vi rykker videre. Den her, den er super fantastisk. Den er stor fan af, uden at vælte det hele. Godt, næste vi har, det er bryn. Og mine bryn, ja, de har lidt deres eget liv nogle gange. Men det her, det er Micro Precise Eyebrow Pencil i farven 03 Dark Brown. Jeg bruger altid, og jeg mener virkelig altid, dark brown i min bryn. Jeg tager lige min spule herover og lige børster min bryn igennem. Fordi jeg ved, at den her fine fætter her, den har ikke en spule i sig. Det her, det er selve brynproduktet. Den er godt nok lille. Hold op. Kan I fornemme det? Holy moly. Okay. Vi tager det fra en ende her. Jeg tror bare, jeg kører det her ude i det yderste. Jeg ved ikke, jeg får kraftigt bryn i dag, fordi... Det føler jeg bare ikke for. Men prøv lige at se, hvor meget pigment der egentlig er i den. Om den er cremet, om den trækker, eller hvad den gør. Godt, det her det er brynproduktet uden, at jeg har børstet ud. Det gør jeg lige hurtigt nu. Ja, altså lige i starten, der synes jeg ikke rigtig sådan, at den påføres cremet, og den var lidt sådan svær at blende ind. Men når den lige blev varmet op og blev brugt sådan på det første lag, så er den super cremet. Jeg er fuldstændig vild med den her effekt. Altså, den er så flot. Den er ikke for mørk, men den er stadigvæk en mørk ende. Den er altså virkelig nem at arbejde med.
Den anbefaler jeg. Det gør jeg helt klart. Den er fantastisk. Og det næste, vi har, det er også et produkt, jeg havde i min kollektion. Igen, fordi det, der bliver udsolgt ret hurtigt, og det er virkelig svært at få fat i, det er den her. Det er deres Lash & Brow Gel Mascara. Og det er bare en almindelig mascara. Altså, en almindelig mascarabørste, og så putter du det bare i. Du kan både bruge den til vipperne og til din bryn. Jeg bruger den kun til min bryn, fordi at jeg bruger mascara som vipper på hverdag, eller når jeg bruger makeup. Så jeg kan ikke se nogen grund til, at jeg skal bruge den her på mine vipper. Jeg tror, jeg har prøvet den en gang. Altså, jo, det var da fint nok til at sætte dem, men der er ikke noget farve i den. Godt, det her er min bryn. Jeg ved, hvordan jeg har den med den her. Den er super god. Altså, virkelig god. Og forresten, alle priser. Lover det. Smid ned i beskrivelsesboksen, hvis jeg kunne huske dem. Der er nogle ting, jeg svært kan priser på af gode årsager. Men skal vi hoppe videre? Det bliver øjne. Jeg er allerede spændt på det her. Jeg har simpelthen fundet en palette. Den var super billig. Altså, det var sådan under 100 kroner eller sådan noget. Det er den her. Det er deres Epic Sunset Eyeshadow Palette. Og den ser sådan her ud. Der er stadigvæk det her plastikslip på, så det tror jeg, det hurtigt jeg fjerner. Sådan der. Så kan vi bedre se alle farverne. Godt. Det her er farverne. De her, de er super, super flotte. Der er en blanding af alt muligt. Der er også et spejl i. Stor fan af det. Der er de her to matte farver her. Kan du bruge til rigtig mange ting. Jeg tror også godt, jeg kan bruge den her med en bryn, hvis jeg skal være helt ærlig. Ej, det kan godt være, den bliver lidt for rødlig. Gør den ikke det? Jo, det gør den nok. Nå, men der er i hvert fald den her matte her, og så de to her, og så er der en masse sådan, lidt mere sådan shimmer, og så metallic farver. Jeg aner overhovedet ikke, hvad jeg vil kreere med den her. Overhovedet ikke. Men jeg tænker bare, at jeg hopper ud i det, og så får vi se, hvor jeg bliver ført hen. Godt, til den her del af øjenskyggeluppet, der zoomer jeg lidt mere ind, sådan så I kan se, hvad der foregår. Godt, så det første vi tager, det er den her farve hernede i hjørnet. Den hedder Lightness of Day. Det her, det er en super flot farve til at sætte hele sit øjenlumme, hvis man har en eyeshadow primer på. Det har jeg dog ikke i dag. Og ellers bare til at blende farver ud op i creasen eller globelinjen. Godt, det næste jeg tager, det er den her In the Clouds. Og det her, det er sådan lidt med sådan en brunlig rosa farve. Den er super flot. Så tager jeg det rundt der, og så blender jeg den lige så stille op i min globelinje. Godt, det er farven her. Den er meget blød. Altså, jeg ved heller ikke, om det er fordi, jeg ikke trykker hårdt nok eller putter nok farve på. Men den er super nem at bygge op, så det er jeg stor fan af. Godt, så er det spørgsmål, hvor pokker man så skal tage. Jeg tror, jeg tager Dusk herude. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Da. Dusk, den er altså super fin. Så tror jeg simpelthen, jeg putter den i min ydre krog, bare lige for at give lidt dybde. Okay, der tror jeg, jeg bruger fingeren. Så må vi lige se, hvordan det går. Okay, der er noget med pigmentering, når man bruger fingeren. Jeg tror dog ikke, det her er den bedste farve at putte derud. Prøv lige at blende lidt i den, og så ser vi lige, hvor hurtigt den forsvinder. Ja, det her det er ikke en god farve at putte derud. Ved du hvad, jeg tror simpelthen, jeg går ind i Darkness of Light, den mørkebrune her. Putter ud i min ydre krog i stedet for, og så håber jeg lidt, at det fungerer lidt bedre. Okay, det fungerer meget bedre. De er dog meget pudrede. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det her. Nå, ja. Det her det blev så et værre rod. Altså, jeg har øjenskyg hernede, jeg har øjenskyg herinde. Så, jeg vil sige, skal du bruge den her øjenskygpalette, så vil jeg helt klart anbefale at gøre det inden din base. Det her det er et værre rod, altså virkelig værre rod. Mit skrivebord er også fuldstændig dækket i øjenskygge. Det er ikke særlig fedt. Godt, vi hopper videre. Jeg tror simpelthen, jeg vil prøve at tage, jeg vil prøve at tage den her farve her. Den ser rigtig fin ud. Det er Afterglow. Så prøver jeg at påføre den her med mine fingre. Jeg håber lidt, at den er mere sådan pigmenteret end den anden. Og den ikke klumper eller noget, eller forsvinder for hurtigt. Og så tager jeg lige min blenderbørste her, og lige får blendet det hele sammen lidt. Jeg tror desværre ikke, at øjenskygge holder sig godt. Det har det ikke på se. Nå, jeg prøver lige igen. Prøv at føre lidt mere. Man skal virkelig altså have tålmodighed med dem her, tror jeg. Godt, sidst men ikke mindst, så vil jeg simpelthen have den her Perfect Glow. Det er den her super flotte, sådan lidt champagne koral farve. Den ser rigtig, rigtig flot ud. Den er meget sådan klumpet på fingeren. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Godt. Jeg prøver lige at tage lidt af på min hånd, synes jeg ikke får alt for meget på. Og så vil jeg lige placere den her inde i den inderste del af min krog. Bare for at skabe lidt lys. Sådan der.
Altså den her, den er super flot. Virkelig, virkelig flot. Altså det her, det er en farve, jeg tror, jeg bliver stor fan af. Men har jeg altid lyst til at beholde en helt øjenskyggebillette bare for den ene farve? Nej. Godt, så vil jeg gøre det, at jeg vil hoppe af kameraet, lave et andet øje, og så vender jeg tilbage igen. Og så kan vi lige se på nogle spots, sådan lige for at se, om det hele er noget crap for at sige det pænt, eller om der er nogle gode farver imellem. Det her, det er det endelige resultat. Altså, jeg må indrømme, jeg er ikke super imponeret. Det synes jeg altså ikke. Jeg synes ikke, at det sidder sådan super godt på, og de blender virkelig sådan klumper og forsvinder meget hurtigt. Nu vil jeg lukke zoome ud, og så kan vi lige snakke om paletten hurtigt, og også vise jer nogle swatches af farverne. Altså jeg må indrømme, når man swatcher dem, så synes jeg faktisk, de er super flotte. Altså det er ikke fordi, at det er den værste palette, jeg har prøvet, men det er heller ikke den bedste. Altså den eneste farve, jeg synes faktisk, er meget creme, du har den her og så den her. De her to her, de er de eneste to, jeg synes virkelig bare gav noget. Resten var lidt sådan lidt meh. Så ja, jeg ved det ikke. Jeg vil lege lidt mere rundt med den, og så vil jeg se, om jeg kan få den til at fungere. Det kan være, at jeg skal have noget settings bag på de her metallic øjenskygger. Så de holder lidt bedre, og så må vi se, hvordan det går. Og det næste, vi har, det er to mascara. Og jeg har købt to, fordi jeg har faktisk også købt en Lash Primer. Jeg er allerede spændt på den her. Det her, det er Volume Booster Lash Primer. Og det er Super Volume with Superfoods. Det her med kaj og mango butter. Det gør det, at jeg påfører den her på den ene vippe, og så lader jeg den påføre på den anden, så vi kan se, om der er en forskel. Godt. Så får vi at se, hvordan det her det går. Det her, det er en børste, som er meget sådan lang og ikke sådan super fluffy, så jeg er lidt spændt på, hvor meget den kan give. Godt, som I kan se, så har jeg super hvide vipper herovre nu, og det er jo fordi, at den her den er hvid. Så den lader vi lige tørre ind, og imens så kan vi lige kigge på den næste, jeg har. Det her, det er Lash Princess Sculpt Volume Mascara, og det er den her fine fætter. Jeg er rigtig, rigtig spændt på den her, fordi at jeg har hørt rigtig gode ting om den. Det her, det er sådan lidt med sådan en bøjet børste, som I kan se. Så det er en, der skulle være god til at gå ind, og vi kan fange hver vipper, og så få dem løftet. Jeg er rigtig, rigtig spændt på den her. Jeg tror, jeg påfører den oven på den her Lash Primer med det samme. Det er godt lidt voldsomt, det her. Jeg ved ikke, om det er selve mascaraen sig selv, der gør det, eller om det også er den her Lash Primer under. Men indtil videre, så er det faktisk super fint ud. Man skal dog være lidt påpasset. Jeg er ikke så vild med de her meget klumpede vipper. Altså, jeg kan godt lide dem lidt mere sådan bløde at se på. Nu tager jeg et andet øje. Jeg dypper lige ned igen. Og så får vi at se, hvordan det går herover uden Lash Primer. Så skal jeg nok zoome ind, så I kan se, hvordan det ser ud. Mens min vipper lige tørrer, så tager vi det hurtigt læber. Og det første, jeg har, det er sådan en Stay Lip Liner Waterproof i farven 03 So Default. Og det er sådan en twist-up. Det er jeg stor fan af. Så prøver vi at se, hvordan det går. Jeg har meget tørre læber lige nu, fordi jeg har været syg, så ja, I må bære over med mig. Det næste vi har, det er en Plumping Nudes lipgloss i farven She's So Extra. Det er sådan en lidt flottere, sådan, jeg vil nok sige rosa nude farve. Den er virkelig, virkelig flot. Den er super spændt på. Den skulle have sådan en plumping effekt. Jeg tror ikke, at det virker, fordi at alle plumping lipgloss og sådan noget, jeg har prøvet, har bare ikke virket på mig. Så vi må se, hvordan det her der går. Sådan der. Okay. I må bare lige ignorere, at øjne og læber, det passer overhovedet ikke sammen. Men det er jo bare for at prøve noget andet. Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, jo, farven er meget flot. Den er meget sådan pigmenteret, så der er rigtig meget farve i den. Men hvorvidt den plumper, det synes jeg ikke, jeg kan mærke noget lige nu. Men det kan være, det kommer. Det kan være, jeg skal prøve den for sig selv, for at se, om det kommer der. Jeg synes, jeg faktisk er meget tør at påføre. Altså ligesom førstehåndsindtryk, der kommer ikke så meget produkt ud på den her wand her, så man skal ned flere gange og putte på. Men vi må se, jeg får en test af noget mere, og så får vi se, om jeg ændrer min. Sidst men ikke mindst, så er det en makeup fixing spray. Det her, det er Keep It Perfect. Det her, det er en setting spray. Og ja, jeg har ikke sådan super god erfaring med de her slags setting sprays, som jeg synes, hvor man har. For jeg synes, at det sprayner virkelig elendigt på den. Den dufter ikke ubehageligt, så det er altid noget godt. Vi gør lige sådan her, og så prøver vi at se, hvordan det går. Okay, meget aggressivt. Det ændrer mening. Den er meget aggressivt. Hold op. Okay, den smager heller ikke særlig godt. Det var sætningsprayen. Det var godt nok voldsomt. Meget aggressivt.
Så man kan sige, hvis det er, at du skal spørge mennesker, skal du virkelig være sikker på, at du har spørgen imod dig. Fordi når du spørger, så kan du ikke se noget, når du lukker øjnene selvfølgelig. Så når du spørger, så kan det være, at du rammer herover, og så lige pludselig kommer der sådan en ordentlig klat. Altså, den er virkelig aggressiv. Men jeg synes ikke, den er så lavet sådan små dot på ansigtet, og det er det vigtigste. Dog synes jeg, at mit ansigt bliver lidt mere kølende lige nu, og det kan også være, fordi der er for meget herover. Vi får se. Jeg tester den her endnu mere. Jeg vil simpelthen gøre det sidste her. Jeg zoomer jer helt ind, så I kan se det hele. Og så kan vi lige hurtigt snakke, hvad jeg synes indtil videre, der er godt, og hvad der er knap så godt. Jeg tager alle tingene ud foran mig, og hvis jeg sådan skulle vælge nogle ting, jeg synes er gået rigtig godt, så vil det helt klart være den her eyebrow pensel. Den her highlighter her, den er super flot. Blossen, den er også super flot. Den er bare lidt lys, fordi at den ikke er mørkere, end den er. Men resten af det, der har det sådan lidt, jo, altså der er nogle ting, jeg selvfølgelig har prøvet for. Jeg ved, at jeg elsker den her eyebrow setter, og så har jeg sådan lidt, jo, jeg synes faktisk også, at mascara, den gør et super godt job. Jeg tror bare lige, at jeg skal teste lidt mere. Godt, men det var alt for den her del. Nu vil jeg simpelthen bruge de næste 3 uger på at teste alle de her Essence produkter, og så får vi at se, om jeg har ændret mening på nogle af dem. Jeg er ikke, som I nok har fundet ud af, stor fan af øjenskyggepaletten. Jeg synes ikke, den er super god. Og så må jeg indrømme, så synes jeg faktisk heller ikke, at foundationen den ligger super pænt på min næse lige nu. Det kan også være min primer under. Så det er derfor, at det er rigtig godt, at jeg har de næste 3 uger til at teste dem her med andre ting. Så får vi at se, om det er produkterne sammen, eller om det bare er sådan et produkt, det er. Men det var alt for den her video, og glem endelig ikke at smide jeres forslag nedunder til, hvad for mærke vi skal tage i marts måned. Jeg har en lille idé om det, men jeg ved det ikke rigtigt. Hvis det er, så gå ind og følg mig på Instagram, der laver jeg nogle gange polls. Det kan være, hvis jeg ikke lige får så mange kommentarer på den her video her, så vil jeg helt klart gå derind, og så prøve at se, om jeg kan finde nogle mærker, jeg synes kunne være interessante, og så må I stemme derfra. Men det var alt for den her video. Jeg håber virkelig meget nød det. Hvis du gjorde, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det hjælper mig i en positiv retning. Glem ikke, at jeg elsker jer, og så ses vi i næste video. Hej.